er en gammel bas fra Italien. Den er ca. 236 år gammel. Det er en smuk bas, som har en smuk klang. Og det har den, fordi at der har været folk før mig, der har spillet rigtig smukt på den. Blandt andet Erik. Og Erik, han spillede på denne her bas i hvert fald 35-40 år. Og det kan man mærke, når man kommer til et nyt instrument. Du kan simpelthen mærke, at der har været nogen før dig. Og jamen, du kan høre det på klangen. Du kan høre, at der er nogen, der har kunnet lide at spille på den. At den har simpelthen nogle overtoner. Den har nogle steder, hvor den lyder godt, hvor at man kan mærke, at her har der været nogen før mig. Og jeg vil næsten sige, at man kan mærke både Vigga og Erik i denne her bas, fordi at der er en meget smuk dybt E. Og jeg ved, at Vigga elsker tonen E. Så jeg kan mærke, at Vigga har været på banen her. Og sådan kan man ligesom lære noget om faktisk, synes jeg, både at spille bas og lære om, hvem der har spillet på bassen før en. Og det er inspirerende. Det giver noget tilbage. Så hvor jeg vil tage min egen bas, som jeg kender ud af en, og som ingen andre har spillet på før mig, og den ligesom den reagerer på mig, så kan jeg mærke, at her, den fortæller mig noget af den her bas. Og så inspirerer det mig til at finde på noget nyt. Og så derfra, så er det, handler det om min puls, og det handler om tilstedeværelse på scenen. Og os tre, Vigga og Birgit og jeg, hvad der sker på scenen, og hvad der sker, fordi Vigga fortæller aldrig helt på den samme måde. Så der vil altid opstå noget nyt på scenen.